Det, du skal være opmærksom på i forbindelse med skader eller genoptræning generelt, det er, at skader de opstår af en årsag. Du kan selvfølgelig godt have været uheldig at vælte på cykel eller få et slag, spark eller lignende i en kamp, som gør, at du har brug for genoptræning i en akut skade. Men langt de fleste skader, hvad end det er under sprint, du har fået en fibersprængning, et retningsskift, du har fået en meniskskade, eller du render rundt med nogle rygproblemer på grund af dit arbejde eller andet, så opstår de på grund af ubalancer, enten centralt i kroppen eller perifært. Perifært forstående, at du kan have nogle ubalancer i dit ene ben, din ene arm, skulder eller andet, som kan forårsage problemer andre steder i kroppen. Det kan også være centralt, hvor det ofte ses, at bækken, nedre ryg, har en skævhed, der gør, at resten af kroppen skal kompensere for den her skævhed. Og når det skal kompensere for en skævhed dagligt under hårdt arbejde som sport eller hårdt fysisk arbejde er, så vil det ofte føre til smerter eller skader. En sådan skævhed i bækken, det kan være dysfungerende bækken, altså et bækken, der direkte sidder skævt, på grund af, at man har slået det, eller man har været gravid, og bækken ligger sig så optimalt sammen efter fødslen. Det kan også være muskelubalancer i form af, at man har en ensidig sport, hvor man træner for ensidig, eller en ensidig arbejde, hvor man arbejder for ensidig, og man ikke får kompenseret for den her ensidige sport eller arbejde ved, at man får lavet noget mobilitetstræning eller noget stabilitetstræning, som modsvarer det her daglige skæve arbejde. Og det giver så et skævhed, f.eks. i bækkenet. Og når bækkenet er skævt, så har vi et skævt fundament for resten af det, der foregår i kroppen. For bækkenet, det er der ryggen står på. Det står på sacrum, og sacrum er også korsben, som hænger sammen med vores hofteskål. Så hvis ryggen står på et skævt fundament, jamen så er det ligesom, når huset har et skævt fundament, så bliver resten af huset også skævt. Og det skal vi så gå og kompensere for. Og de her kompensationer, de vil så på et eller andet tidspunkt føre til smerte, fordi kroppen ikke længere kan kompensere. Eller eventuelt endnu værre til en skade med fiberspringninger osv. Det, der ofte ses, det er, at en skade den kommer igen og igen det samme sted, fordi vi ikke kan kompensere for problemet. Eller også så oplever vi, at skaderne de flytter sig rundt i kroppen, så vi kan have et akillessen problem under os løb, og ugen efter så flytter det sig lidt op i knæet, og så flytter det sig op i ryggen, og så flytter det sig rundt i kroppen, fordi at kroppen hele tiden prøver at kompensere for den her skævhed, den har et eller andet centralt sted eller et eller andet perifert sted. Så inden du begynder et genoptræningsforløb, så prøv at sikre dig, at du ikke har en dybere liggende årsag til den her skade. Prøv at tilse en ekspert eventuelt, og gå til et serviceeftersyn af din krop. Ligesom du bruger et serviceeftersyn af din bil, for at bilen fungerer optimalt, så bør du også tilse en ekspert eller behandler eller lignende, for at sikre dig, at din krop den fungerer optimalt. At du har et lige fundament, en lige ryg, en god symmetrisk arbejde i dine ben og dine arme, der forudsætter, at du også kan arbejde eller yde din sport, uden at skal kompensere dagligt for det.